Den kan hun godt høre. Jeg tror lige, du skal flytte den lille på det. Jeg skygger det. Jeg skal lige den sidste ud også. Ej, nu ligger den så ovenpå den. Ja. Skal du se, du skal herud af. Ja. Jo. Sådan, men du skal herop til mig og slikkes, og der skal jeg lige se, at der ikke er slim i næsen, når du kommer sådan. Ja, kom du bare. Ja, det gør ikke så meget. Så kom den ud. Og det trækker vi lidt fint. Det er ærgerligt, hvis der kommer en til. Det er gammelt kniv på den gang. Så. Og du skal også op til... Ja, det er jo godt, I skal herop til mor. Værsgo. Og nogle fine nogen. Så. Det tror jeg ikke, der kommer flere. Det tror jeg heller ikke. Mor, hvis der kommer en til, så får vi trællinger. Så skal jeg være mor. Hvad skal du være, mor? Ja, for de har kun 2 patter. Ja. Så er der en pige som nummer 2. Er det en pige? Ja. Ja. Den sidste, der kommer ud, er en lille pige. En dreng og en pige. En dreng og en pige. Nu vil jeg kigge lidt, se på det.